God aften, mine damer og herrer, og velkommen til endnu en runde, der er lige overstået, og vi skal i gang med en tredje. Og vi skal jo finde ud af, hvem der skal møde hinanden igen. Og ja, vi har jo 2 hjul, der skal spændes i aften. Så det er jo altid spændende at se, hvem der skal møde hvem denne gang. Så håber I er klar derude, for jeg er i hvert fald klar til at spænde the wheel. Vi har jo nogle rimelig store kommentarer af, så er I klar derude? Fordi det er jeg i hvert fald, men jeg tænker bare, at vi spiller hjulene med det samme, og så ser vi, hvem de 2 første helte kompetenter der er den her gang. Så lad os prøve at se. Vi spinner og ser, hvad der sker. Den første spiller, vi skal have på banen, er Stickerwitch. Så lad os se, hvem du skal møde, Stickerwitch. Det bliver en Doughboy. Det tror jeg også er noget tid siden de 2 har mødt den anden. Så det skal nok blive spændende i hvert fald. Nå, så lad os se, hvem de næste 2 kompetenter er. Det ligner en Sigas. Ja. Og han spiller jo mod Nito Ravn på streamen, som ja, desværre jo ikke gik helt så godt, men det ser ud som det kunne være fint i aften, så lad os krydse fingre for, at det holder sig. Nå, hvem skal du så møde, Sigas? Du skal møde Nibla. Det skal nok blive hygge med de 2. Så lad os se. Hvem har vi så på den næste runde? Det bliver Elish. Og Elish, du kan jo stadig møde dem alle sammen, så vidt jeg husker. Lad os lige prøve at se. Elish, du mødte så Skipper. Så indtil vi er all good. Så hvem skal du så møde, Elish? Er det Vops eller Jakke? Det ligner en Jakke. Og skal vi så holde op med Vaps? Du må jo ikke møde. Skal vi se. Du må ikke møde Ruvals. Men skal du lige have en spin? Det tænker jeg, du får. Vaps. Sådan. Og du må så ikke møde Ruvals. Hvis det sker, så bliver det selvfølgelig en we-win. We roll. Det bliver Nito Ravn. Det er en kamp, der jeg tror virkelig, der kommer til at blive rigtig sjov for de 2.
Nå, hvem har vi så den næste kommentator, der skal på listen her? Og indtil vi kan alle stadig møde alle. Vi har en Newcastle. Og Newcastle, lad os sige på sig, hvad var du kunne ikke møde. Nu skal vi se. Øjeblik. Nu kan jeg ikke lige finde dig, Newcastle. Det var Stickerwitch, ja, så der er heller ikke noget problem med der. Så vi alle kan stadig møde alle her. Det bliver Rovet. Jeg håber, jeg siger det rigtigt. Så lad os se de næste to på line-uppet. Det bliver en skipper, vi har her. Og så skipper. Hvem kan du mon sejle imod? Lords W. Og så har vi så kun to tilbage her. Tex-Max og Mikkel V, der skal så møde hinanden. Vi skal lige finde ud af, hvem der skal være først at sige det. Det ligner en Tex-Max. Og så var det så Mikkel V. Ja, mine damer og herrer, det var så line-uppet på runde 3. Så der er jo ikke andet end for mit vedkommende at sige tusind tak, fordi at I har lyst til at støtte streamen, og stadig støtter Hearthstone Ligaen. Det er vi super glade for på alle punkter. Og tak til vores sponsorer, Cornell Sport og Forsikringsmæglerhuset for at stadig sponsorere os. Det er vi rigtig glade for på alle punkter. Og ja. Held og lykke i det næste kamp. Og skulle I komme på streamen, så skriv lidt til mig. Og så satser vi på, at det ikke sker noget galt som sidste gang, desværre. Men forhåbentlig så er løst problemerne. Men held og lykke derude. Og må kortene være med jer. Tak for aften. Hej. Thanks for watching. Like and subscribe for more. Think you can compete? Join the Danish Hearthstone League. Link in the description.